Har du egentlig styr på, hvor meget du må laste din bil med? Og hvad konsekvensen er, hvis du læser for meget, altså overvægt i bilen? Det er egentlig simpelt og lige til. Alle nye biler har en køreklar vægt, som inkluderer 75 kilo. De 67 kilo går til føreren, 7 kilo til bagage og resten til brændstof. Og biler har også en tilladt totalvægt, som er det maksimale bilen og alt i den må veje til sammen. Hvor mange kilo man må læse i bilen er differencen mellem de to tal. Og så spørger du måske, jamen, hvor finder jeg de tal? Ja, du kan enten finde dem i instruktionsbogen eller på bilens registreringsattest. Den nye Honda Civic Hybrid, jeg står med her, den har en egen vægt på 1458 kilo. Hvis vi så lægger de 75 kilo til, som altså er et EU-krav, så kommer vi op på 1533 kilo, som kører klart vægt. Totalvægten for Civic her, den er 1930 kilo. Og så minus de 1533 kilo, så kommer vi ned på en vægt på 397 kilo. De 397 kilo, det er altså svaren til, hvor meget du må læsse bilen med af oppakning og i forhold til passagerer. Det er tallet for den såkaldte lasteevne. Det er ikke for sjov, at bilproducenterne skal oplyse en nøjagtig vægt for, hvor meget man må laste bilerne med. Lasteevnen er udregnet i forhold til, hvad undervognen i en bil kan klare, hvis den stadig skal levere balance og sikkerhed. Dækkende bremserne og undervogn belastes med overvægt på en hårdere måde, så man sætter køresikkerheden over styr. Det kan gøre det svært at kontrollere bilen i undvigemanøvre, og det vil give en længere bremselængde. Der er meget stor variation fra den ene bil til den anden, når det kommer til lasteevnen. En lille Volkswagen Polo 1.0 TSI har en lasteevne på hele 500 kilo. Elbilen Audi Q44 e-tron kan klare 515 kilo. En stor elbil som Mercedes EQS eller den nye BMW i7 kan lastes med næsten 600 kilo, mens mikrobilen Hyundai i10 kan køre med mellem 346 og 386 kilo. Honda Civic her må lastes med mellem 348 og 397 kilo, som ikke er ret meget for en rummelig hatchback i golfklassen. At en bil som Honda Civic Hybrid her kan have forskellige vægtangivelser, selvom det er den samme motor, drivlinje og det hele jeg sammenligner, jamen så er det forskellige udstyrsvarianter og opsætning af undervogn og lignende, der gør forskellen. Og mens de fleste bilproducenter gerne fortæller, at ekstraudstyr og standardudstyr, jamen det hæver vægten, som derved hæver forbruget, så er de altså ikke så flinke til at fortælle, at det også går over lasteevnen. Har man en Civic som den her, hvor der er soltag, eljusterbare forsæder, ret varme, boseanlæg med 12 højtaler og meget andet, går hvert eneste kilo altså fra lasteevnen. På trods af, at Advance-udgaven af Civic har noget mere udstyr end niveauet under, som hedder Sport, har de samme køreklar vægt og totalvægt. Man kan så ikke se, om det er den her eller Sport-udgaven, der har den vægt, der står i brochuren. Den her, den kan enten være tungere, end der står, eller så er det Sporten, der letter. Det er altså ikke bare sådan til at finde ud af. Det er selvfølgelig dit ansvar, og kun dit, hvor meget du fylder i bilen. Og altså også at kontrollere, hvor meget vægt du fylder i bagagerummet, og hvor meget vægt du bruger til passagerer. Og når man har en Civic som den her, altså i basisudgaven, må lastes med 348 kilo, jamen så rammer man hurtigt loftet. Hvis du sætter to voksne ind foran i Civic på måske 90 og 65 kilo, og du sætter et par teenager på bagsædet, så lander du nemt på 260 kilo, som altså går fra lasteevnen. Med 260 kilo til passagerer, så er der 88 kilo tilbage til oppakning. Men så skal vi jo lige huske, at der i forvejen er trukket 75 kilo fra blandt andet til føreren. Så det ender altså på cirka omkring 185 kilo, man har at gøre godt med, når man skal pakke sin Civic ud over passageren altså. Det kan jo også være, at du har en tagboks. Sådan en, den vejer jo måske 20 kilo i sig selv, plus de løse dele, der skal til for at sætte den på, og så 75 kilo, du må lægge i den. Og så er der jo så en del tilbage selvfølgelig, men når jeg nu putter noget grus i bilen, sådan en sæk her, den vejer alene 25 kilo. Så jeg lægger tre af dem i. Så skal jeg også gerne have lidt sodavand og øl med. Og sådan en ramme her, alt efter hvor mange dåser den indeholder, jamen den vejer ca. 8-10 kilo. Sidst men ikke mindst, så har jeg en tung kasse med bøger i. Den kan jo nemt veje 25-30 kilo. Det er ikke nødvendigvis, fordi du kører rundt med sandsække og sodavand på samme tid, men det er for at illustrere, at selv små ting kan være ret tunge, og at du hurtigt kommer langt over den tilladte vægt i en bil. Så hvis vi siger omkring 100 kilo tagboksen, så er der kun ca. 70 tilbage hernede. Og den vægt er vi altså for længst over, hvis vi bare har 3 sandsække af 25 kilo. Og det er ikke kun for din familie, dine venner og din egen skyld, at du skal tænke vægte ind som en del af sikkerheden i bilen. Politiet, de vil nemlig ikke tøve med at stoppe dig, hvis de mistænker dig for at køre med overvægt i bilen. Og politiet, ja, de kan vælge at veje din bil.
For hver procent overvægt, du har, der betaler du 75 kroner, og bøden vil minimum være på 1000 kroner. Kører jeg med overvægt på bare 70 kilo i min Civic, jamen så vil jeg jo simpelthen få en bøde på 2000 kroner. Nu har jeg givet dig en masse tal og forklaringer, men på et senere tidspunkt i Bilbasen Guide, der har jeg tænkt mig at finde ud af, hvad konsekvensen ved overvægt er i virkeligheden. Hvad betyder det for balancen og køresikkerheden? Det vil jeg altså finde ud af i en kommende udgave af Bilbasen Guide.